I dag ankom vi til Kangerlussuaq i Grønland kl. 9:40 og blev indkvarteret på et vandrehjem. Efterfølgende var vi ude at lave noget feltarbejde ved en flod, hvor vi blandt andet målte strømhastighed og sedimenttransport med hensyn til klima og smeltevand og lignende. Efterfølgende så var vi til et foredrag med formanden for det kommunale tekniske udvalg, Fritz. Og ude på det her feltarbejde, der blev vi også introduceret for kviksand, som vi blandt andet også vil vise i den her video. Som vi skulle passe meget på med ikke at ligesom blive opslugt af. Og efterfølgende, der skulle vi så gå tilbage til vores vandrehjem, og på vejen, der kom vi så forbi det lokale supermarked, hvor nogle af os vi gik ind og fik snollet. Og da vi så kom tilbage til vandrehjemmet, der fik vi aftensmad, hvor vi alle sammen sad og spiste sammen, både lærere og elever. Og sidst på aftenen, der sad vi bare og spillede kort og hyggede os, inden vi gik til ro.